til rette og er klar til at se den her nye, fantastisk flotte brugergrænseflade og de nye funktioner, som allerede følger med i den her version af Geni. Vi er faktisk over 195 deltagere til stede i dag, så det er jo super, super fedt og fantastisk, og tusind tak for jeres opbakning. Løbende under det her webinar, ja, så har jeg været så heldig, at der sidder nogle af mine kolleger klar til at besvare eventuelle spørgsmål, som I må have under webinaret. Og det kan I, der kan I gå i chatten på det her webinar, og der kan I stille spørgsmålene til mine kolleger. På slidet her, der kan I se, hvordan I lige får aktiveret den her chat, og hvor I så kan skrive jeres spørgsmål. Så stil endelig spørgsmål under præsentationen. De skal nok tage sig godt af jer. Hvis det er sådan, at vi har lidt tid til overs sidst i webinaret, ja, så vil jeg forsøge at tage nogle af spørgsmålene i plenum, og så lige prøve at besvare dem her. Jeg skal også lige oplyse jer om, at det her webinar det bliver optaget, og det betyder, at vi lægger webinaret ud på vores hjemmeside. Så I kan altså se det igen, hvis der nu er nogle af de ting, som vi viser i dag, som I gerne lige vil have gentaget. Og I kan selvfølgelig også hente det, så hvis det nu er nogle af jeres kolleger, som ikke kunne være med i dag, ja, så har de altså muligheden for at kan se det senere. Vi har brugere med i dag, som faktisk allerede er så heldige, at de har fået en version 9.1. Jeg håber, at I er blevet lige så begejstrede for den her version, som vi er over hos os. Så har vi selvfølgelig også nogle brugere, som der ikke har modtaget den endnu. Men hvis I er online-kunder, ja, så vil I jo få den her i løbet af juni måned. Og til jer, som har SuperOffice på egen server, I skal vente lidt længere endnu, til vi frigiver den 9.1 i august måned. Og det er vigtigt for lige at sige under hele webinaret, at hvis I lige vil mute jeres mikrofoner, sådan at alle kan høre, hvad vi får formidlet ud. Men velkommen til, og lad os prøve at komme lidt i gang. Værterne i dag, det er Jeanette Heller, som er vores marketingchef her i SuperOffice Danmark. Og så er der mig selv, Marianne, som sidder i vores Customer Experience Team. Agendaen for i dag har vi opdelt i tre. Vi starter med at høre lidt fra Jeanette. Hun vil fortælle lidt omkring vores brand. Og så er der sikkert også nogle af jer, der har lagt mærke til, at den her lille ugle og vores navn, den har skiftet farve. Og hvorfor har den nu det? Herefter så vender jeg tilbage igen, og så vil jeg prøve at fortælle lidt omkring tankerne bag ved den her generation af SuperOffice. Og når jeg nu siger generation, så betyder det altså, at det er en plan, som vi har for de næste 3 år. Så det betyder, at de fremtidige versioner af SuperOffice, de bliver selvfølgelig rullet gradvist ud, men der er nogle af de her oplysninger, som jeg fortæller jer i dag, som altså ligger inde i en plan for 3 år. Og så vil jeg selvfølgelig komme ind på, hvad ligger der i den version, som vi har frigivet, altså den her 9.1, som vi kalder den, som vores online brugere får her i løbet af måneden. Og så til sidst, så vil jeg fortælle lidt omkring tilgængeligheden, hvor kan man finde hjælp, hvor kan man finde små videoer osv. Så vi starter med at høre lidt fra min kollega Jeanette, som vil prøve at fortælle lidt omkring vores brand. Så værsgo, Jeanette, ordet det er dit. Ja, tak til Marianne. Og ja, tak til jer alle for at lytte med. Som I måske har bemærket, så har vi fået en ny hjemmeside. Og alt hvad der før var rødt, det er nu grønt. I har helt sikkert bemærket, eller vil bemærke, når I får den nyeste version af SuperOffice, at SuperOffice er blevet grøn. Og hvorfor nu det? SuperOffice har udviklet software i mere end 30 år. Og på SuperOffice er vores relationer til vores kunder noget helt særligt.
Det har det altid været, og sådan vil det fortsætte med at være. Vi tror på, at vækst og succes skabes gennem langvarige kunderelationer, og det er den måde, SuperOffice ønsker at differentiere sig på blandt udbyderne af software på CRM-markedet. Derfor er Relationships Matter vores tagline, og det, som skal gennemsyre hele vores kommunikation og udstråle dem, vi er, vores kultur. Den langvarige kunderelation skal også være bæredygtig. Vores mål er at forbinde mennesker gennem teknologi. Når jeg hører lige, at der er lidt udfordringer med lyden. Men jeg kører bare videre herfra. Den langvarige kunderelation skal også være bæredygtig. Vores mål er at forbinde mennesker gennem teknologi og optimere jeres processer og skabe vækst. Vækst skaber vores fælles bæredygtige fremtid, og derfor har vi skiftet vores primære farve ud til grøn, fordi vi vil ønske at signalere vækst og bæredygtighed. Så det håber jeg, at det er en rigtig god forståelse for, hvorfor at vi lige pludselig skiftede væk fra rød til grøn. Og hermed giver jeg ordet videre og tilbage til Marianne. Tak, Jeanette. Tak for det. Jamen, jeg håber, at I alle sammen I har fået, fået styr på lyden der. Ellers skriv endelig på chatten til mine kolleger, og så prøver de at se, om de kan fikse så godt de nu kan, så alle kan høre og se det, vi kommer med. Vi skal nu til at se på, hvilken plan, der egentlig er lagt for generation 9. Og jeg vil forsøge at prøve at give jer et overblik over de områder, som vi har fokus på i den her generation. Og vi må jo nok erkende, at der er ikke noget, der forbliver det samme for evigt. Og det gør SuperOffice altså heller ikke. Vi går jo selvfølgelig hele tiden ind og tager højde for innovation og fremskridt. Og vi forsøger hele tiden at forbedre vores kunders oplevelse med SuperOffice, og vi opdaterer selvfølgelig jævnligt vores software med de her nye funktioner og funktionelle forbedringer. Vores online brugere, som er med i dag, de kender lidt til det her, fordi I får jo alle opdateringer, og det vil sige nye funktioner hver tredje uge. Der ruller vi faktisk en opdatering til jer. Men hver femte år, der graver vi altså lige lidt dybere, og der introducerer vi simpelthen en helt ny softwareudgivelse, som nu er den her generation CRM, SuperOffice Geni. Vi kalder det den næste generation, fordi det jo er en plan for de næste par år med SuperOffice. Og vi følger hele tiden de her nyeste teknologiske fremskridt og tendenser, som vi ser på den her marked, på det her marked. Og naturligvis afspejler det også feedback fra jer, og tak for dem. I har jo mulighed for at indsende wishes til os, og det lytter vi helt klart til, og det bærer den her opdatering også præg af. Men hvad er det så, vi har set og hørt? Vi starter med kundeoplevelsen og vores behov for løbende at prøve at forbedre, hvordan det er, I oplever kommunikation, vores produkt og tjenesterne. Og man kan sige, at det handler faktisk om at prøve at forbedre jer og jeres kunders oplevelse, fordi det er det, der egentlig holder os konkurrencedygtige. Vi erkender også, at der er et konstant fokus på det her automatisering. Og automatisering, det ved vi jo, det hjælper med at standardisere og strømline processer. Det giver os en besparelse i tid, det reducerer afhængighed af de her manuelle opgaver, og så giver det os simpelthen bare en ensartet kundeoplevelse. Så er der digitaliseringen. Ja, digitaliseringen af kunderejsen og de interne processer, der er drevet af både den teknologiske udvikling og så de skiftende behov, som der er hos jer. Den tid, som vi nu har været igennem her i 2020, det må vi jo sige, at den viser helt klart, hvor meget vores samfund har ændret sig rent digitalt, og hvordan det faktisk påvirker vores måde at skal udføre vores forretning på. Noget andet, som vi også har holdt øje med, det er, hvad sker der egentlig omkring de her teknologier som kunstig intelligens
Det er også det, der er kaldet artificial intelligence and machine learning. Hvis vi sådan skal prøve at sige lidt mere på dansk, så kender I det sikkert fra jeres iPhone, hvor man kan have den her Siri, som der kan hjælpe os med at få nogle svar på nogle forskellige ting. De her teknologier, de er ved at være så klar, at vi faktisk også vil begynde at bruge dem inde i SuperOffice. Og til sidst, ja, så er der fokus på en forbedring af vores brugers personlige produktivitet, som er et af de måder, hvor vi hos SuperOffice i hvert fald altid har været på forkant. Og vores svar på det, ja, den kalder vi faktisk SuperOffice Geni. Til en ny generationsudgivelse, som Geni jo er, så kommer vi altså med større ændringer til hele SuperOffice-platformen. Vi bruger nye teknologier, vi introducerer ændringer i brugergrænsefladen, altså et nyt design. Og det gør vi alt sammen for at prøve at forbedre den brugeroplevelse, der skal være ude ved jer, og så imødekomme alle de nye og ændrede forretningsbehov. Altså et nyt brugerdesign, som skal prøve at optimere brugeroplevelsen endnu mere. Så vil der også komme mange forbedrede nye funktioner, som vi så vil introducere i løbet af de næste par år. Vi starter med en ny måde at skal søge og finde information på nye oversigter, grupperinger og filtreringer på aktiviteter. Vi vil også komme med nye muligheder inden for dashboards, og der vil blive mulighed for salgsbudgetter i SuperOffice, og så vil vi faktisk også gå ind og så forbedre vores quote. Der vil komme nye funktioner til automatisering af marketingsprocesser. Det vil blandt andet omfatte en ny editor og andre funktioner derindefra, som understøtter, hvordan du kan levere den her personlige kommunikation ud til de forskellige målgrupper. Vi vil også introducere et nyt kundecenter, også kaldet Customer Engagement Center. Og den skal altså hjælpe med, hvordan du kan interagere med dine kunder gennem nogle forskellige selvbetjeningsværktøjer. Kundecenteret vil indeholde nye funktioner, men der vil faktisk også allerede eksistere nogle af de nuværende funktioner, som vi har, som for eksempel chat, webformular, ticketregistrering og vores FAQ-database. Og så som jeg allerede har nævnt, så kommer vi med den her nye AI, Artificial Intelligence, som tjeneste. Og i starten, ja, der vil SuperOffice prøve at hjælpe dig med at få oversat, hvad der kommer ind, forstå den her stemning, og så prøve at kategorisere de forskellige indgående forespørgsler, der må komme. Så kan vi jo også konstatere, at man i hele verden, der har man altså opdaget fordelen ved at være i skyen. Og også egentlig at bruge de her Cloud Office produkter, som der ligger der. SuperOffice vil blive udvidet til at interagere med de her værktøjer. Først er der faktisk den her nye SuperOffice til Outlook, som er en ren skybaseret integration, som Outlook Office 365 kan bruges til. Og den er altså allerede nu tilgængelig i vores App Store. Det vil også være sådan, at der bliver mulighed for at starte videokonferencer inden for SuperOffice, så bruger man Microsoft Teams osv., så kan man faktisk inden for SuperOffice dagbogen starte de her møder. Vi agter selvfølgelig også at supportere et voksende antal af standardapplikationer i vores App Store, og så vil I naturligvis få flere værktøjer og fleksibilitet til at udvide og tilpasse og så konfigurere jeres SuperOffice, så den passer til forskellige brugergrupper og processer. Så super mange nye og gode og spændende ting de næste 2-3 år. Og så ved jeg jo godt, at I sidder med spørgsmålet, hvornår kommer det? Som jeg nævnte, så er alt det her jo på vores roadmap og vores vision for de næste 2-3 år. Så det er ikke lige om hjørnet det hele. Men jeg kommer senere ind på, hvad det er, der kommer i hvert fald her
i 2020, så I nøjagtigt ved det. Så er det også vigtigt for mig at sige, at nogle af de her supervisk-9-tiltag, de vil være tilgængelige både for on-site og vores online-kunder. Men der er altså funktioner og moduler, som vi kun gør tilgængelige for online. Og dem kan I se her, der er der kommet sådan en lille sky på, så vores AI og vores Cloud Office, og så er der hele App Store, det er altså vores online kunder, som det tilbydes til. Som nævnt, så har vi jo de her 8 fokusområder, som vi lige er gået igennem med nyheder. Og det er så det, der kommer løbende her igennem de næste par år. Hvis vi prøver at kigge på, hvad er det så, der kommer her i år af nogle af de funktioner, jeg har nævnt, så vil det være sådan, at vi er jo i fuld gang her i juni måned, for der frigiver vi den jo den første version, altså 9.1. Nogle af jer har fået den. Jer, der ikke har fået den endnu, hvis I er online kunder, ja, I vil i hvert fald have fået den, inden vi skal jo 1. juli. Så der ligger simpelthen klare planer for, hvordan vi ruller vores kunder her i juni måned. For vores on-site kunder, så skal I væbne jer lidt med tålmodighed endnu, fordi der frigiver vi altså først 9.1. ultimo august. Og når jeg siger on-site kunder, så er det altså jer, der har jeres Superfast til at ligge på jeres egen server. Til september for vores online kunder, der frigiver vi så den her nye funktion, som er vores Customer Engagement Center, altså hele det her kundecenter-koncept. Og det er første release af det, så det er jo altså sådan en ongoing proces, som vi, hvor vi udbygger den løbende. For vores on-site kunder vil den være til rådighed ultimo oktober. Til oktober, så vil der for online-kunderne, så vil vi være klar med næste nye version, som kommer til at hedde 9.2. Og i 9.2 vil vi lægge lidt vægt på udvalg. Hele udvalgsfunktionen, den vil blive udbygget lidt. Så der kommer der til at ske flest ting omkring søgemulighederne. For on-site-kunderne vil den blive frigivet i oktober, altså ultimo oktober. Så kommer der de her funktioner, som der kun bliver til rådighed for vores online-kunder, som er AI-funktionerne og hele den her Office-del med videokonferencemulighederne inden for vores dagbog. Den vil blive frigivet til de her online-kunder og kommer altså kun til online-kunderne i oktober. Så det her, det er planen for 2020. Jeg kender ikke planen for 2021, så hvad der sådan lige kommer i 2021, det sørger vi selvfølgelig for at holde jer informeret om og brief jer om alle de nye funktioner, som vi har med i 2021. Nå, men skal vi prøve at kigge på den her 9.1, vores første version af G9. Som nogle af jer jo har allerede og kan sidde og lege med, men i hvert fald for jer, der ikke har set den endnu, så lad os prøve at få kigget lidt nærmere på det. Den gode gamle version 8 ser vi jo her. Den kender vi. Den har lyse farver, menuerne er lyse og blå hister her. Og det er noget af det, som vi har undersøgt rigtig meget, at det kan faktisk godt være forstyrrende. Vi får simpelthen fokuset væk fra det, der er vigtigst. Det kan også nogle gange være svært at vide, hvor man lige skal fokusere henne, og hvor det er, man egentlig står i den her version. Så det, vi har ønsket med vores geni, det er, at vi skal have nogle nye farver derinde, og vi skal have det til at være lidt mere roligt, det her skærmbillede, så vi hurtigere kan finde de her oplysninger, som vi nu ønsker. Så væk med det her, og velkommen til Geni. Det er utrolig vigtigt, at vi fortsat er tro mod brugervenlighed. Det er vores
primære fokus brugervenlighed hele vejen igennem. Men vi har selvfølgelig moderniseret den her brugergrænseflade, fjernet de der blå fede farver og fået en lidt mere moderne grøn farve. Vi har også gjort det, at ikonerne, som vi har over i navigatoren herovre, dem har vi dæmpet farverne lidt på, så de ikke er så fremhævet. Det er selvfølgelig et nyt look, men jeg synes i hvert fald stadigvæk, at det er meget genkendeligt. Det er en kendt super, hvis vi sidder og kigger ind i. Og jeg vil også sige, det tog altså ikke ret lang tid for mig at vende mig til den her. Jeg synes faktisk ret hurtigt, at version 8 virkede lidt forældet, når man har siddet og arbejdet i den version 9 her. Men lad mig lige prøve kort og så fremhæve nogle af de her tanker, som der har været bag ved det her design, som vi nu er kommet med. Nogle af de ting, som har spillet ind i vores beslutning om et nyt look, er blandt andet, at vi jo har løbende fået nye brugere på SuperOffice. Det er jo super dejligt. Og der er flere og flere af dem, som der bliver yngre. De er altså også født ind i en digital tidsalder. Og de her nye brugere, de har altså nogle forskellige forventninger til, hvordan den her software, den skal fungere. Så det er jo sådan, at det er en kendsgerning, at trend og mode, det udvikler sig. Det er i hvert fald tilfældet med tøj, men det er det faktisk også inden for software design. Så må vi jo også erkende, at ændring, det er jo noget positivt i sig selv. Og vi får faktisk ofte feedback fra kunder, der siger, at der er intet sket i SuperOffice i løbet af de sidste 5 år. Det ved vi, og det er der i hvert fald også nogle af jer derude, der ved, at det er der. Vi er kommet med en masse nye funktioner og forbedringer i løbet af de sidste år, men looket har været det samme. Det her er jo så den allerførste version af en helt ny generation med SuperOffice. Og når vi kommer med sådan en version efter 5 år, så er det altså også traditionen, at vi lancerer den med et helt nyt look og et helt nyt præg. Men ikke kun det, så benytter vi selvfølgelig også lejligheden til at foretage nogle forbedringer i hele brugeroplevelsen. Og det gør vi jo altså her ved hjælp af det nye design og så den tilgængelige teknik, vi har arbejdet med. Lad os lige se på nogle af de her forbedringer, der er kommet i den her brugergrænseflade. Altså, vi er jo kommet med et nyt, moderne look. Det blev nemmere at læse herinde. Og så har vi ændret farvepaletten. Vi har fået lidt skarpere billeder. Der er også kommet understregninger. Hvis I prøver at kigge over i navigatoren, så er der kommet understregning under det område, som jeg står i. Der er der altså kommet sådan en fed streg under company, som jeg er i her. Og så har vi også prøvet at fremhæve de forskellige knapper, som der nu er herinde, som for eksempel task og redigere knappen op på firmakortet eller nede under personer med tilføj og delete. Og herover til højre, der er vi jo så kommet med det, som vi kalder et side panel. Det går helt fra toppen af skærmen og til bund. Man kan vælge at få lavet preview, altså en forhåndsvisning, som hjælper os med hurtigt at kan se detaljer på de ting, som jeg ellers klikker mig rundt i SuperOffice. Så dermed så sparer jeg jo tid, jeg sparer også klik, og jeg får hurtigere fundet det, jeg egentlig har brug for. Ude ved navigatoren herude, der har vi gjort det sådan, at det er muligt at skjule navigatoren. Det betyder, at vi jo får noget mere skærmplads. Så uanset om vi arbejder på en stor skærm, eller vi sidder på en laptop osv., så har vi altså fået lidt mere plads at lege rundt på. Det er faktisk også sådan, at det er også muligt at skjule vores side panel. Så hvis det er, at man vil have endnu mere plads på skærmen, ja, så kan man faktisk skjule det også.
Og den nye brugergrænseflade, den slår selvfølgelig igennem alle steder i SuperOffice, så det er også vores service, der har fået en toptuning derinde med nye farver. Og i service er det jo altså også muligt, at man kan gå ind og så skjule den her sidebar, eller den her, undskyld, navigatorbar. Vores administratormodul er også blevet toptunet lidt med farver og andre lækre funktioner. Som I kan se her, så er det jo faktisk sådan, at de forskellige undermenuer her med roller og lister osv., de er sådan fadet ud, de grå. Og det er altså fordi, de ikke er aktive lige nu. Det område, der er aktiv, det er licenser, og det bliver altså highlightet herinde. Så man har nemt ved at se, hvor det egentlig er, man står henne i selve administratormodulet. Og i vores dashboard har vi også prøvet at dæmme farverne lidt. Og det gør jo så altså også, at det bliver lidt mere behageligt at kigge på. Det er nemmere at fokusere på det, der nu er vigtigst. Så en toptuning af hele farvepaletten. Og så har vi selvfølgelig den kære mobile app. Den har også lige fået et nyt og moderne look. Og der bliver der altså også opdateret farvepalette, og der bliver dermed også lidt skarpere billeder at sidde og kigge på herinde. Jeg kommer lidt tilbage til den mobile app lidt senere. Som jeg nævnte tidligere, så er det jo altså, så er der enormt meget fokus på at prøve at hjælpe jer brugere til at fokusere. Simpelthen for toptune jer på, hvad er det, I vil finde, og hvor hurtigt kan I finde tingene. Så det her med, at vi har highlightet området, altså med en streg under, hvis man står i company, som jeg står på her, og vi har highlightet knapperne, det gør, at man ikke skal blive så meget i tvivl om, hvor man kan klikke hen. Vi skal hjælpe jer til at finde det rigtige område. Så har vi faktisk også på dagbogsområdet lavet en lille fix. Og det var jo sådan tidligere i version 8, så klikkede man på dagbogen, så kom man over i kalenderen, og så der kunne man så begynde at finde den dato, som man måske vil ind og kigge på. Nu har vi lagt kalenderdelen ud på selve dagbogsknappen, så man allerede her kan tage stilling til, hvad er det for en dag, jeg gerne vil ind og kigge på, så den hopper til for eksempel den 14. eller 25. som er markeret her. Så altså hurtigere at bruge og færre klik. I service, jamen der har den jo også fået den her nye brugergrænseflade ind og highlighter jo altså også områderne, som man står i, så man ikke er i tvivl om, hvor man befinder sig. Så det er nøjagtigt ligesom i CRM. Men der er jo så også nogle elementer, som vi skal sige farvel til. Og den første, det er opgavepanelet, altså det vi har eller havde nede i bunden af skærmen. Opgavepanelet er væk, og nu har ny-knappen for oven 100% overtaget de funktioner, som der lå i opgavepanelet. Vi havde jo egentlig også knappen i version 8. Nogen blev fan af den med det samme, andre kunne godt lide vores opgavepanel og fortsat med at bruge det. Men det er altså væk nu. Vi har fokuseret på at prøve at lave sådan en opsplitning af den her nye knap, så i den første kolonne, der har man de her forskellige entitetsområder, altså om det er i firma eller kontakt eller salg, man skal til at oprette noget. Og så i anden kolonne, fokuserer man mest på aktiviteter. Udover at vi har taget ny-knappen godt og grundigt i brug, så har vi også flyttet søgeknappen, som også lå ned i opgavepanelet. Den har vi altså flyttet op ved siden af ny-knappen. Så når man skal søge, så har man find herop eller udvalg, som I selvfølgelig kender. Det betyder også, at vi får en lidt mere ensartet måde at arbejde på, om man står i CRM eller man står i service. Fordi det, at vi nu har fjernet opgavepanelet i CRM, som vi jo ikke havde i service tidligere, hvor man skulle bruge ny-knappen, det gør, at vi bliver sådan mere ensartet, og man bliver ikke så meget i tvivl om, hvordan man skal arbejde med systemet.
Et andet element, som vi siger farvel til, er det lille minikart, som vi havde oppe i højre hjørne. Men det bliver så erstattet af vores side panel. Og side panel bliver lige pludselig full size, så det er altså fra top til bund, og så giver det meget mere plads til at se detaljer. For eksempel, hvis du nu står på en person, og vi har aktiveret forhåndsvisningen over i det her side panel, ja, så når du klikker på personen, så går den ind og fokuserer på Fiona, som jeg står på her, viser mig hendes kontaktdetaljer, men viser altså også, hvilke service cases og service tickets vi har haft med hende, hvilke salgs opportunities har vi haft med hende igennem tiden, og hvilke aktiviteter og follow-ups har der været. Så jeg får lige sådan en opsummering af de her forskellige faner, som man egentlig har til at lægge på personen i et billede. En anden funktion, ja, det er, hvis man arbejder med dokumenter og e-mails inde på aktivitetsfanen, så i stedet for, at man absolut skal åbne e-mailen, når man skal læse den, eller åbne dokumentet, så kan man altså over i den her forhåndsvisning få vist dokumentet med et klik. Så hvis jeg markerer et dokument i min aktivitetsfane, så svarer den tilbage over i previewet og giver mig simpelthen sådan et forhåndsvisning af dokumentet. Og det er det samme med e-mailen. Så det betyder, at jeg skal ikke længere vente på, at Word bliver åbnet for mine dokumenter, eller at jeg får åbnet mit Outlook, hvis jeg skal læse en mail. Og en anden ting, som man kan sætte den til at vise herover i det her side panel, det er jo også, at man kan få dagen, altså sin kalenderdag, vist. Så alt, hvad jeg nu har booket i min kalender, og jeg står over på mit firmakort, så kan jeg have kalenderen lige ved siden af mig på firmakortet. Så jeg arbejder med min kunde, finder nogle forskellige aktiviteter, finder ud af, at jeg skal ud og besøge kunden, og kan altså booke det direkte herover i kalenderen, når jeg står på selve kundekortet. Som jeg nævnte tidligere, så er det jo altså muligt at skjule den her navigatorbar, og det kan I se, at jeg har gjort på det her billede, så den er lige blevet minimeret lidt. Og det gør jo altså, at jeg har mulighed for at ændre på mit skærmbillede. Hvis jeg flytter min side panel også, så får jeg jo endnu mere plads at arbejde med, så I får altså fuld udnyttelse af jeres skærm nu, når I slår de her, eller klapper de her to ting sammen. I dagbogen får jeg også rig mulighed for at få et udbytte af den her, det her side panel og preview funktion. Fordi i det vi arbejder med aktiviteterne over i selve dagbogen, jamen så kan man nøjes med at klikke en gang og få præsenteret indholdet af aktiviteten. Så sidder man sådan og skal have en ringeliste, så kunne man jo nøjes med at have ringelisten til at ligge hernede i sin to-do, og så klikker man altså bare en enkelt gang, så præsenterer den aktiviteten over i side panel, og man kan se, hvad der egentlig står i aktiviteten. Så den er meget mere fleksibel at arbejde med herover end det vi kender fra version 8. Som noget nyt i SuperOffice, så kan du faktisk nu i alle arkiver let filtrere på dine lister. Du kan organisere de oplysninger, du ser på skærmen. Det betyder altså, som her, hvor jeg har valgt at gå ind og filtrere på min aktivitetsfane. Vi ved, at aktivitetsfanen kan komme til at indeholde sindssygt mange aktiviteter. Og her kan man altså gå ind og filtrere, så man får fokus på det, man egentlig måske sidder og søger efter. Det kunne være en bestemt aktivitetstype, som man går ind og filtrerer på, så den kun viser de aktiviteter, som har den type. Så det gør det altså noget mere overskueligt at arbejde med. Så har vi også Så har vi også hele den her kolonnevisning. Den bliver sådan lidt nemmere at få tilpasset,
Der kan vi simpelthen bare drag og drop de forskellige kolonner, som det nu passer os, så vi får den information, som vi har behov for. Så har vi grupperingsdelen. En super stærk feature. For du får nu mulighed for at gå ind og beslutte, hvad det er, den skal gruppere på i. Og det er igen aktivitetsfanen, jeg sådan lige tænker på her. Men du kan jo bruge den alle steder i SuperOffice. Det kunne også være over på sager. Hvis man har enormt mange sager på en kunde, så kan man altså også gruppere der. Men der er det sådan, at du kan gå ind og gruppere på alle de felter, som du ser her. Og i det her view, hvor jeg går ind og grupperer på kontaktperson, så gør den det, at den lægger altså alle aktiviteter, jeg har med kontaktpersonen, sammen under kontaktpersonens navn. Derudover kan jeg så tilføje yderligere en gruppering og så sige, jamen udover at jeg vil have grupperet på kontaktperson, så vil jeg også godt lige have grupperet på selve aktivitetstypen. Så når jeg så går ind og kigger ind under en enkelt person, så er den altså grupperet alle for eksempel de aktiviteter, som man har, der hedder møde ude. Så jeg får dem linet op og nemt kan finde informationen. Og som en anden stærk ting, når man nu bliver helt dus med den her gruppering, det er faktisk også, at når du har grupperet, hvis du så kunne tænke dig at sidde og søge efter en eller anden bestemt e-mail med et bestemt emne, så kan man i grupperingen gå ind og så sige, jeg vil faktisk godt lige fritekst søge på emne, og så kan man skrive et eller andet produktnavn, hvis man har det i emne, og så finder den det. Så det bliver altså noget nemmere at gå ind og finde information, og en super, super, super lækker funktion, vi har fået med her. Men mange informationer på kort tid, så lad os lige prøve at opsummere det hele her. I 9.1 har vi altså fokus på, at du skal have meget mere kontrol over hvad og hvordan du ser de her CRM-oplysninger. Og så vil vi skabe meget mere skærmplads til dig. Vi vil reducere alt støj ved at optimere det, du nu ser på skærmen. Og så hjælper vi dig med at bruge de her data, alle dine data lettere, så du kan handle lidt hurtigere inde i SuperOffice. Med denne næste generation 9, så tager vi jo altså også et større skridt ind i den her moderne teknologier og CRM's fremtid. Og for at gøre det, så efterlader vi altså også et par ting bag os. For det første vil vores mobilapplikation være en helt ny og kun til 9 brugergrænsefladen. Der vil være nogle funktioner, som jeg også understregede under vores fokusområder, som kun vil være tilgængelige for dem, der er vores online-brugere. Og som det sidste, så på samme måde som Microsoft har forladt den her gamle Internet Explorer 11 browser, så understøtter vi altså ikke længere den. Og det betyder, at vi jo anbefaler de kunder, som der har arbejdet med den browser, at de simpelthen finder en anden og lidt mere moderne browser, som kan gå ind og understøtte de her nye teknologier, så I får den her optimale oplevelse med SuperOffice. Så kommer vi også med en ny mobilapp, og vi omdøber faktisk navnet også. Den kommer til at hedde SuperOffice Mobile CRM. Den her nye app, den kommer altså kun til at fungere med en Gen 9, så det vil sige, at den understøtter ikke 7, version 7 og 8, hvis der er nogen af jer, der har den endnu af vores onsite-kunder. Det vil være sådan, at Pocket lever videre, den vil fortsat være tilgængelig for alle de her kunder, som er på de tidligere versioner, altså 7 og 8. Men det vil faktisk også være sådan, at nogle af jer, som der kører på 9, I vil godt kunne bruge den lidt endnu, indtil at vi kommer med den her nye SuperOffice Mobile CRM, så vil jeres brugere med dem, altså som kører på en version 9, blive opfordret til, at de skal installere den nye mobile app.
og det vil altså føre dem over til App Store'en på jeres iPhone eller jeres Android, så de henter den version, som er mest optimal for jeres SuperOffice-version. Den første version af mobil CRM, ja, den vil være tilgængelig her senere i 2020. Og det vil primært være det nye design og farver, som vi frigiver, og så vil der selvfølgelig komme løbende nye funktioner i vores mobile app også. Så bringer det os selvfølgelig frem til spørgsmålet om, hvilken dato vil du få fingrene i den her første frigivelse af 9.1. Administratorerne ude hos jer ved det sikkert godt. Men det vil jo altså være sådan, at alle vores online kunder, de vil være opdateret inden 1. juli. Og som sagt, vores on-site kunder vil kunne hente vores version 9.1 til august. Omkring de andre nyheder, som jeg har nævnt i dag, som salgsbudgetter, automatisering af marketing osv., ja, de kommer jo altså løbende hen over de næste 3 år. Vores online kunder, I får det jo automatisk, for det vil sige, det bliver bare gjort tilgængeligt for jer, når vi er klar med det, og vi skal selvfølgelig nok informere, når der kommer noget nyt derinde, i form af nogle forskellige splash screens, som der kommer op for brugerne. Vi informerer jer selvfølgelig også omkring alle de her geni-tiltag fra flere forskellige kanaler. Og vi vil løbende afholde webinarer eller det her. Og det gør vi faktisk i alle vores datterselskaber også. Så hvis I nu har nogle afdelinger i andre lande, så har I faktisk mulighed for at få jeres brugere på de her webinarer, hvor at vi kører det på et andet sprog. Så hvis I har så nogle afdelinger, så tag endelig lige fat i os, så skal vi nok være behjælpelige med at dirigere jer hen, hvor I kan få dem tilmeldt. Vi sender selvfølgelig også løbende mails ud. Vores marketing sørger for, at I er konstant opdateret. Og hvis I ikke er blevet opgraderet, så som nævnt, så ved jeres administrator i hvert fald, hvornår det sker. Der vil også være i de mails, som vi sender, der vil der være links til forskellige videoer, som vi gør tilgængelige på vores community site. Så husk at kigge på community siten, der vil I også kunne finde meget information. Så er det også sådan, at når man får den her nye version af SuperOffice, så sørger vi for, at brugeren lige bliver informeret, når de logger ind, at nu er der altså kommet en ny version. Og det gør vi i form af sådan nogle splash screens, hvor vi highlighter, hvad det er for nogle funktioner, som er nye heri, så de får bedst mulig udnyttelse af dem fra starten. Så som nævnt, husk vores community site. Vi sørger for at lave how-to guides og videoer derinde, så I kan blive hjulpet lidt i dagligdagen. Men ellers er I selvfølgelig også altid velkommen til at tage fat i os, så vi kan hjælpe jer videre, hvis I sådan kører lidt fast i det. Og så har vi jo hjælpen stadigvæk inde i SuperOffice, hvor I også vil kunne finde sådan nogle forskellige step-by-step guides, som kan hjælpe jer videre. Det var faktisk det, som vi sådan havde valgt at gå igennem i dag. Og vi er selvfølgelig super, super glade for, at vi kan tilbyde den her nye generation af SuperOffice til jer. Og vi håber, at I synes, det er lige så fantastisk, det der er kommet, og det I har i vente som os. Som allerede nævnt, så vil vi sørge for, at det her webinar det bliver gjort tilgængeligt for jer. Og der får I tilsæt link om, hvor I finder det henne, så I har mulighed for at dele det med jeres kolleger. Og så kan jeg jo se, klokken er kun 11, så vi har måske mulighed for lige at prøve at kigge lidt på chatten. Min kollega